Hej, jeg vil i den her video vise dig, hvordan du differentierer en funktion i Inspire. Så det første jeg gør, det er at indsætte en noteside, som vi altid gør til opgaver. Og så det næste jeg gør, det er så, at jeg definerer den funktion, jeg gerne vil differentiere. Så jeg laver et matematikfelt, og skriver f af x, hvis den hedder f af x-funktionen. Og husk at skrive kolon er lig med. Og så skriver jeg den forskrift, som funktionen har. Det kunne for eksempel være x i n gange e i x'ene. Og jeg husker for e i x'ene at bruge den her specielle e i x'ene knap. Ellers så virker det ikke. Jeg kan ikke bare skrive e opløftet i x'ene i Inspire. Og trykker enter, så er den funktion defineret. Og jeg så vil differentiere funktionen, nu er der allerede, så laver jeg et matematikfelt. Og så bruger jeg den her knap, der hedder differentialkvotient. Så det er altså den, hvor der står en sjov brøk med d over et d med en boks, og så en boks bagefter. Og du kan finde det inde under den her bogmenu. Så jeg dobbeltklikker her, og så dukker det her op. D over d i boks og boks der. Så nede her, det er det, man vil differentiere med hensyn til, og det er x i den her funktion. Det er den uafhængige variabel. Der skal næsten altid stå x. Og det, der skal stå herinde, det er så den funktion, jeg gerne vil differentiere. I det her tilfælde, så er det jo f af x. Og jeg har defineret f af x, så jeg kan bare skrive f af x. Og hvis jeg trykker enter, så differentierer Inspire-funktionen. Så den afledede funktion, f mærke af x, er altså parentes x i n plus 2x gange e i x'ene. Hvis jeg gerne vil gemme differentialkvotienten, så kan jeg ikke bruge f mærke af x af en eller anden grund i Inspire, men jeg kunne for eksempel kalde den fm af x for f mærke af x. Og så kunne jeg jo definere den, som jeg definerede f af x, ved at skrive kolon er lig med, og så kunne jeg igen bruge den her differentieringskommando. Jeg kunne sikkert også bare copy-paste den. Nu gør jeg det igen, for at vise dig, hvordan man differentierer. Jeg skriver altså et x hernede, fordi jeg differentierer med hensyn til x. Og den funktion, jeg vil differentiere, det er den, der hedder f af x. Og Inspire gemt f mærke af x som fm af x. Så hvis jeg skriver fm af x, så kan vi se, at det er den funktion, jeg også fik før. Det er altså den afledede funktion, den differentierede funktion af f-funktionen heroppe. Ja, tak for det.